Kære Siemens, tillykke med de 125 år. I Greve, der er vi rigtig glade for samarbejdet med jer. Noget af det, som vi sammen har opnået, det er jo nyt ventilation på mange af vores skoler. Vi har også fået solceller på vores sportshaller, så alt i alt har vi jo i hvert fald sammen med jer haft bud på mange gode løsninger. Så tillykke med dagen, og tak for samarbejdet. Siemens. Teknologi til forskel i 125 år.